Altså bare ikke grine. Jamen, det må man gerne. Nå, fedt. Det er hyggeligt, man griner. Godt. Nå, skal vi på? Lad os da. Er du klar? 100. Fedt, mand. Velkommen til 18-nyhederne. Velkommen til, Marco. Tak. Og du er jo finansiel rådgiver her hos Promeko. Det er korrekt. Og i dag der skal vi jo kigge lidt ind i, hvordan vi skal have finansieret vores bolig, og hvad vi skal være opmærksom på, når vi skal ud og købe. Yes. Men først, hvad rykker det så ud? Jeg synes godt nok, der sker meget ude på markedet i øjeblikket. Det vi kigger ind i lige nu, det er, at vi venter på de rentefald, som blev lidt annonceret i slutningen af 23, starten af 24. Lige nu kigger vi jo ind i en 4% fastforrentet lån, når man skal finansiere sig på et realkreditlån. Og der kommer vi jo så fra nogle lavere niveauer tidligere. Så det er sådan topic lige nu. Og så den sidste pind på det vil nok være, vi kigger jo også lidt ind i, hvordan inflationen udvikler sig. Hvad er renteniveauet lige nu? Hvad er det forskellen er fra, hvad vi har set og hvor vi er nu? Altså hvis vi tager udgangspunkt i det traditionelle lån, hvis vi kigger ind på fastforrentet lån, det vil sige, hvor din rente er fast og din ydelse er fast i 30 år. Jamen det betyder jo sådan set, at vi kigger ind i en 4% i dag. Måske en 5%, afhængig af sådan, hvordan vinden blæser lige nu. Vi kommer jo altså fra et niveau bare for 2 år siden, hvor den hed 1-1,5%. Og det er en markant stigning i forhold til, når vi kigger på boligpriserne derude. De har jo ikke tilpasset sig. Man har jo den her regelsæt, hvis man kan sige det på den måde, at når renterne stiger, jamen så falder boligpriserne. Altså en af de største driver bag boligkøb, det er, hvad er renten? Det vil sige, hvor mange kopper kaffe skal du undvære på månedsbasis for at købe den bolig. Og det er jo det, vi kigger ind i nu, at boligmarkedet rent faktisk ikke har absorberet, kan man sige, det her rentestigninger, uden at priserne er faldet bag renten. Okay. Så det du siger, det er, at vi faktisk i øjeblikket oplever, at markedet ikke har korrigeret sig selv lige nu i forhold til renterne, eller er det fordi vi er blevet mere ligeglade, har fået tjent flere penge? Det hænger heller ikke rigtig sammen med inflationen, så hvor er det? Jeg tror personligt, det er, at vi har rigtig mange penge ud i samfundet, og opsparet penge i samfundet, der gør, at købekraften stadig er derude. Og det er jo dejligt, og det er jo godt, og det er positivt. Men det ændrer jo ikke ved det faktum, at vi skal til at kigge mere ind i vores forbrug. Vi skal til at være mere ops på, jamen okay, de stigninger, vi har set. Vi havde energikrisen sidste år. Vi har inflationen også nu, som virker til, at man har fået styr på nu, og lavet skrues fingre for, at det holder fast, så vi ligesom kan komme ud og få en kop kaffe, uden at tænke over det. Marco, jeg har jo lige fået en kæmpe bonus, og min hustru har fået et højere lønnet job, og vi har været vildt gode til at spare sammen. Yes. Nu har vi vores 10% i udbetaling. Hvad kan jeg købe for? Altså kan jeg så bare gå ud og sige, nu vil jeg have hvad som helst, eller er der stadigvæk en eller anden tommelfingerregel, man kigger ind i? Ja, selvfølgelig er der en tommelfingerregel, man skal kigge ind i. Jeg vil starte et sted, hvor jeg vil sige, man skal nok forholde sig til sin egen økonomi. Det vil sige, hvad er det, man som familie kan leve for? Hvad er det, man kommer fra? Det vil jo være step nummer 1, det vil sige, tage udgangspunkt i sit eget behov. Når vi så kigger på selve kreditvurderingen, som bankerne foretager, jamen så kigger vi jo ind i det her, der hedder en gældsfaktor. Gældsfaktor, kort fortalt, er et forhold imellem, hvor meget man tjener, kontra hvor meget man skal låne. Og der siger man så, at den skal hedde et sted mellem 3,5 til 4. Det er sådan udgangspunktet. Og så er der selvfølgelig altid undtagelserne. Men det er jo klart, at kommer man højere op i gældsfaktor, jamen så gør det jo også, at der skal nogle flere krav til. Men nu siger du en gældsfaktor på 3,5 til 4. Ja. Hvordan beskriver vi det helt præcis? Altså, hvad betyder det? Vores husstand, de tjener 1 million om året. Hvad kan jeg så låne for? Jamen, så kan du så sige, jamen så kan du gange den op med 3,5 til 4, så du siger, det er 3,5 millioner til 4 millioner kroner, plus din udbetaling. Det er sådan udgangspunktet. Dernæst skal man også til at kigge ind i, hvordan ens rådsbeløb udvikler sig. For vi må også bare anerkende, at når vi kommer fra den situation, som mange boligejere gør, hvis man skifter bolig og har haft tidligere lavere renteforrentet lån, jamen så skal man til lommerne for at kunne servicere og betale den lidt højere rente, vi har nu på de her 4-5%. Og det gør jo, at vi skal ind og kigge på og sige, jamen den udvikling i ens rådighedsbeløb, og rådighedsbeløbet det defineres ud af det, man har til sig selv til tøj, mad og fornøjelser, opsparing herunder også,
jamen hvordan udvikler den sig? Og den opsparing, man har lagt til side tidligere, dækker den mere udgift, som man alt andet lige vil få ved køb af en ny bolig. Så jeg kan bevise over for banken, hvis jeg kan spare 10.000 kroner om måneden, så vil man kunne sige, at de 10.000 kroner ekstra kunne man bruge til boliglån. Yes, korrekt. Så kan man så sige, så vælger man at sige, jamen så rykker jeg mine 10.000 kroner fra den kasse, der hedder opsparing, og propper den ind i mursten i stedet for. Det er man jo frit for. Så det er dokumenteret opsparing, har det jeg er hørt nogen sige. Det er dokumenteret opsparing, yes, på fagsprog. Korrekt. Ja, kan jeg så gå ud og sige, at jeg vil have det her lån, og jeg vil have det her lån, og så kan jeg selv vælge frit fra hylderne, eller hvordan fungerer det? Jamen det fungerer lidt på samme måde. Der læner man så op af gældsfaktoren igen. Har man en gældsfaktor under 4, jamen så har man mulighed for valgfri finansiering. Og når jeg så siger mulighed for valgfri finansiering, så er det jo sådan, at bankerne går ind og tester ens, hvis du er til variabelforrentet for eksempel. Jamen så vil de gå ind og kigge på og sige, okay, hvor stærkt er dit rådighedsbeløb? Vurderer vi, at dit rådighedsbeløb er stærkt nok til at klare en eventuel rentestigning, der måske er den variable rente. Og der kan man jo sagtens blive mødt med, at banken siger, vi kan godt hjælpe dig, du er under gældsfaktor 4, men det bliver kun med fast rente. Og så er der andre, der har måske stærkere rådighedsbeløb, som så siger, jamen I får selvfølgelig lov til at køre med variabel. Så det er individuelt spørgsmål i forhold til ens eget forbrug. Og er det låneudbyderen, der bestemmer det, eller altså låneudbyderen her, tænker jeg på banken? Det er som udgangspunkt banken, der tager udgangspunkt i det, ja. Okay, så det kan være afhængig af, hvor man kommer hen, kan det være forskellige svar? Det kan det, yes. Okay. Og nu har vi jo så fundet ud af, at jeg kan købe for x antal kroner, og vi har kigget på dokumenteret opsparing, har vi lært i dag. Og vi har også fundet ud af, at vores gældsfaktor, den ligger lige i skabet. Yes. Hvad gør jeg så nu? Kan jeg gå ud og forhandle med bankerne, eller hvordan stiller jeg mig bedst muligt? Jamen altså, man kan jo sige, i første omgang skal man finde ud af, hvad man kan. Altså ud fra de kriterier, vi stiller op, jamen, så er det jo klart, så skal man jo til ud og finde sin drømmebolig i form af inden for den ramme, man har defineret sammen med banken. Og det gør jo så, at man på den måde kan finde ud af, jamen hvad betyder noget for mig det her? Betyder det for mig at have en variabel rente? Jamen så er det klart, så har man de her små kriterier, man skal være opmærksom på. Men ellers ja, så er det jo at komme ud over stepperne og finde ud af, hvem er det, der kan tilbyde det bedste. Og kan man forhandle med dem? Er der noget at skrue på? Jamen det vil jeg så sige, det er der. Man kan jo sige, tager vi de første 80%, som udgør et realkreditlån, alt andet lige. Jamen så betyder det jo, der kan man jo ikke gå ned til banken og sige, jeg vil gerne have 2% i rente. Nej. Det kan man nok godt, men der er nogle risici den vej rundt, man skal være opmærksom på. Men i udgangspunktet, realkreditlån, det følger jo markedsrenten, som hedder 4% i øjeblikket. Men der vil det jo så være, at man skal være opmærksom på det, der hedder bidragssats. Altså den her lidt ekstra omkostning, der kommer på renten, når man låner penge via realkreditinstitut. Og så er der selvfølgelig etableringsomkostningerne på realkreditlånet, som også er noget, som man kan stikke ind i. Stikke til, kan man sige, bankerne for at finde ud af, hvordan forholder det sig. Kigger vi på et banklån, jamen så kigger vi jo så på de næste 15%, altså op til 95%. Der vil både være renteniveauet, man kan forhandle på, og etableringsomkostningerne. Okay, så med banklånet, der er mere at komme efter? Yes, og det er der. Og kreditlånet, den er rimelig fast og generelt for alle? Ja, det er den nemlig. Og der er jo vel kun 4 institutter, man kan gå ud Der er 4 institutter, man kan gå til, og de går ud samme sted og henter pengene hos de samme investorer, som har dem, som så formidler dem videre til boligkøberne. Okay. Og du nævner de her bidragssatser. Ja. Den tror jeg, vi alle sammen har hørt og tænker, at man kan gøre et eller andet med. Yes. Kan man ændre på den? Kan vi gå ud og forhandle på den? Man kan ikke konkret gå ud og forhandle på dem, fordi de er jo ret fastsat af realkreditinstitutterne selv. Men det er klart, at der er nogle realkreditinstitutter, der er mere fordelagtige end andre. Og der er jo så det her konkurrenceparameter, man går ind og kigger på, og finder ud af, jamen okay, hvordan får vi lukket flere boligkøbere til os. Men det er ikke aktivt noget, man kan forhandle på. Men måden, man kan tænke det ind, det er i forhold til sin finansiering, fordi i takt med, at man vælger en mere risikofyldt finansiering, det vil sige fastforrentet lån er billigere i risiko, end et variabelforrentet lån er. Så det vil sige, tager man et fastforrentet lån, jamen så er det mere sikkert for banken, fordi man ligesom ved, at den her rente, man betaler, er fast, hvorimod risikoen på variabelforrentet lån, jamen den gør jo, at renten kan ændre sig undervejs, ens betalingsevne kan måske ændre sig, og dermed tager man en højere præmie for det.
Okay, fornemt. Jamen, jeg er i hvert fald blevet klogere. Fedt. Tusind tak Det er jeg glad for at du kom forbi. Selvfølgelig. Inden vi sådan, forlader studiet, kunne du så lige komme med de 3 hovedbudskaber, du har til, når man skal ud og kigge på boliger og få det finansieret? Yes. Det første vil jo være at tage udgangspunkt i sit eget behov. Altså fokusere på, hvad er det, man har behov for. Og ikke sammenligne sig nødvendigvis med naboen eller andre. Nummer 2, det vil også være at være ret skarpe på at sige, hvad kan vi som familie, eller som par, eller hvem der nu køber boligen, for ligesom at finde ud af, hvad er det, der er det rigtige for mig i det her. Og nummer 3, jamen der vil jeg også igen kigge ind i det her med, det der er vigtigt pt, det er rådighedsbeløbet. Forstået på den måde, altså tingene stiger omkring os. Det er også det, renterne har gjort. Så det bedste råd, jeg kan give herfra, det er at kigge i de elementer, ens økonomi man kan styre og beskytte bedst muligt. Og der vil jeg mene, at for nærværende i hvert fald, jamen så måden at beskytte sit rådighedsbeløb på, det er i hvert fald fast rente. Tusind tak for at deltage. Selvfølgelig.